Mit navn er Henrik Forsberg. Hej. Jeg kan se, at du har en... Jeg vil sige, en helvedes masse udstyr her. Ja, det er der også. Men udenbart ser det ud som, at der er sådan rigtig meget. Og hvorfor har en privatperson så meget grej, kan man sige, ikke? Men man skal tænke over det her. Det er jo samlet gennem mange år, ikke? Selvfølgelig fordi jeg fra den periode, hvor man lyttede til 80'er heavy og sådan noget, ikke? Så det er sådan lidt af det, jeg et eller andet sted er kommet med, kan man sige, ikke? Og så er jeg en stor fan af Kramer, som jo var et sindssygt stort mærke i 80'erne. Jeg er så ikke guitarist, men bassist, så derfor er der selvfølgelig også mange Kramer-basser, ikke? Og der går jo lidt samler i den, kan man sige, ikke? Og man begynder at læse lidt på historikken omkring instrumenterne, og hvem har de samarbejde med, og sådan noget, ikke? For eksempel, der er de færreste, der ved, at de her Kramer-basser, der sidder rent faktisk nøjagtigt den samme elektronik i, som der sidder i... Hvad fanden er det, hedder? Ja, det kommer jeg på. Spektrabasser, det var det. Spektrabasser, ikke? Og det er de samme preamps og sådan noget, som Spektra også startede op med, ikke? Som blev bygget hos en anden kult, ikke? Så er der jo sådan alle de, skal vi sige, hovedløse instrumenter, der er her også, ikke? Som jo også er sådan en sjov 80-ting, fordi det var jo Nat Steinberger, der jo ligesom startede op med de der headless instrumenter, ikke? Og så er der jo mange andre firmaer, der også har taget det ene op. Min største irritation ved Steinberger er, at man skal have specielle strenge til det, ikke? Så jeg har masser af sådan nogle headless instrumenter, som kan købe normale strenge, hvor du ikke skal ud og have dobbelt ball-end strings og sådan noget, ikke? Og så selvfølgelig også, skal vi sige, det der 80'er design, der er over det, er jo også, synes jeg, vældig interessant, ikke? Nu ved jeg godt, altså jeg kunne godt forestille mig, at det der med, at man har nok ikke et yndlingsbarn, men har du et instrument, som du vil sige, har nogle kvaliteter, der ligesom bare skiller sig ud? Jeg tænker jo sådan et eller andet sted, det er lidt måske det er en af nogle af de instrumenter, der er sværest at få fat i, hvis man kan sige det på en måde, ikke? Og der, hvis vi kan få kameramanden med over og kigge herovre, det kan vi garanteret godt. Så står der jo tre Yamaha herovre, som også er fra den her, skal vi kalde det 80'er periode, ikke? Den 4-strenger bass, der kan man stadig godt få fat i, sådan til rimelige penge. Den 5-strenger, den er straks lidt sværere. Gitaren, som er jo et eller andet sted af samme serie, er kun produceret i skal vi sige, et vist antal, og så er de kun blevet solgt i skal vi sige, nogle bestemte lande. USA, Japan, muligvis Tyskland, Frankrig og muligvis også Australien. Den er forfærdelig svær at få fat i. Et på grund af antallet, og selvfølgelig også det her med, okay, hvor skal man så forsøge at opdrive dem hen, ikke? Og jeg har været på jagt efter sådan en i de sidste 10 år. Og her hen på foråret var jeg så heldig at støve en op på en sådan en lille notitsannonce på den tyske eBay. Og på en lille musikforretning nede i Køln, som havde en til salg dernede. Ikke? Ikke helt original, fordi der var selvfølgelig selv nogle andre skruer og sådan noget på det, men jeg må have den. Ikke? Og så har jeg fået fat i noget, hvad skal jeg sige, vibratorarm, som rent faktisk passer til hjemme, han skal vinde, og fået fat i nogle nye skruer til strengene, og sådan ting og sager, og har rent faktisk fået den op i en kørbar tilstand. Ikke? Så det er nok the baby i øjeblikket. Det er Yamaha'en, den har også et enorm 80'er design. Altså, det er et eller andet sted meget futuristisk egentlig også, kan man sige. Ikke? Også er det ligesom dem, der står på siden af derovre, som er japanske. Og der er en japansk, skal vi sige, guitarkonstruktør, der rent faktisk er voldsomt kendt, som har lavet nogle af de der 80'er instrumenter også, ikke? Og egentlig også været designer for mange forskellige firmaer. Japan også, borger egentlig sådan meget godt for den kvalitet, man så et eller andet sted får, ikke? Nogen har jo sådan måske en lidt opfattelse af, at det er produceret i Japan, det er pisse billigt, og det er produceret i Korea, og det er noget forvandlet. Det er ingenlunde tilfælde. Kvaliteten af instrumenterne er ganske glimrende, ikke? Og så er både Japan og Korea, at de rent faktisk også kendt for, at det håndværksmæssige også er i år. Så det var jo vældig interessant for dig. Jeg synes, de der Westone, det er meget specielt design. Så lige præcis den der. Der er lavet en anden bas. Gibson lavede på et tidspunkt en...
to baser. De lavede noget, der kaldte en Gibson Ripper, og så lavede de en Gibson Grabber. Gibson Grabberen, der kunne man også flytte pick-upen og pick-upen frem og tilbage. Altså, det svarer jo lidt til den her med, at du egentlig har to pick-upper, og at du, skal vi sige, blender lyden, om man så må sige. Men her, der kan du rent faktisk indstille pick-upen på det sted på strengen, hvor du gerne vil have sounden, om man så må sige. Ikke? Og det er jo også et underligt, at så sidder der to stålrør, ikke? Og så kan man bare flytte pick-upperne. Det er jo spøjst. Interessant tænkt. Må jeg gerne lige prøve? Det må du meget gerne. Ja. Du drejer tak. Lige den knap, der sidder sådan på den side derovre. Åh. Oh, skal jeg lige noget, så du kan komme til? Ja. Så løsner du den. Og så kan den flyttes. Nej. Så sætter man den der, hvor man gerne vil have den, og så spænder man skruen fast igen. Ah, det er... Det er specielt, ikke? Altså, det er jeg er helt specielt designer, så kan jeg se, jamen, så gætter på, at jamen, så det er vel en passiv bas? Det er passiv bas, det der. Jeg er egentlig mest til det der med en passiv lyd, og så vil jeg egentlig hellere have, at det er forstærkeren, man har, eller de effektpedaler, man nu har, der er et eller andet sted, skal man sige, lavere rasling. Altså man kan sige, har du en god grundlyd i dit instrument, så kan du næsten lave hvad som helst, ikke? Altså det svarer lidt til at lave en indspilning i studiet, og hvis det er, at du sørger for, at din grundlyd, som du får ind, den er god nok, jamen så kan du lave hvad som helst ved det, ikke? Men har du en grundlyd, der er dårlig, jamen så kan det sgu også være lidt lige meget, ikke? Selvfølgelig er der nogle enkelte instrumenter her. Altså, man har Kramer'en derovre, der sidder noget aktiv EQ i. Ikke aktiv pick-upper, men aktiv EQ. Sådan, så du kan booste og dæmpe, hvis det er, at du et eller andet sted ved inden, fordi det er frekvensområdet, du er et eller andet sted ved. Ja, det ved sgu ikke, hvad mere er der er at sige om det. Nej, egentlig, ikke? Jeg vil også sige mange tak. Velkommen. Hvad så? Har du et sidste ord? Hvad siger du? Har du et sidste ord? Et eller andet. Hvad skulle det være? Jamen, det er sådan det er jo sådan lidt den her med... Spil noget rock og roll, og så måske den her med, eller hvad med at være bange for at komme i gang med det. Alle er startet som idioter, også Joe Satriani. Så det vil egentlig være det. Skide godt. Tak for det. Velkommen.